Velkommen til. Nu skal vi lære lidt omkring biologi denne gang. Vi har noget omkring celler. Vi ved jo ligesom, at alt levende, alle dyr, alle planter osv. har celler. Men der er to forskellige slags celler. Der er mange forskellige slags celler, men to overordnede kategorier af celler. Og dem kommer vi lige til at forklare lidt omkring nu. Jo, først er der den prokaryotiske celle, og så er der den eukaryotiske celle. Den prokaryotiske celle betyder, at det er en før kerne. Og det betyder så, at den ikke har nogen cellekerne. Hvorimod er eukaryotiske celler betyder ægte kerne, hvilket faktisk betyder, at de har en kerne. Og ja, som sagt, så den prokaryotiske celle har ikke nogen kerne. Den har simpelthen alt frit løbende rundt i hele sin celle. Og de fleste celler, som er prokaryotiske i dag, det er faktisk kun bakterier. Og sådan som den prokaryotiske celle er bygget op, så har vi yderst en cellevæg. Og den er lidt anderledes end de eukaryotiske, men det skal vi ikke så meget ind på. Inden under cellevæggen har vi så en cellemembran, og inde i det så ligger der så cytoplasma, som for det meste består af vand. Og i det så svømmer der simpelthen en masse forskellige ting rundt. Blandt andet noget DNA, og nogle ribosomer og noget plasmid, som er små DNA-molekyler. Og det, der er så fascinerende med plasmid, det er simpelthen, at hvis det er, at man for eksempel prøver at slå bakterier ihjel med antibiotika, hvis et celle ikke dør af det, så kan den simpelthen udvikle et nyt gen i de her plasmider, som er et enzym, der nedbryder den form for antibiotika, der er blevet brugt. Og når det så er, at den så laver mitose og deler sig, så følger det nye gen simpelthen bare med til de nye bakterieceller. Må jeg spørge, hvad et ribosom er? Et ribosom er simpelthen cellens kraftværk. Det er noget, forbrændingen foregår, som skaber energi til denne lille bakterie, som så drøner rundt og gør Otto sindssygt syg. Og hvad kan de her prokaryote celler, de her bakterier? Hvad er det, der er ligesom så specielt ved dem? Til at starte med, lige vi snakker omkring dem, de kom jo faktisk før de eukaryotiske. Det løber også over pro. Det var det første og mest basale. Så vidt jeg husker, så er det 2,5 milliarder år efterledes oprindelse af de celler, man havde, og det var det, man brugte. Men massen kommer jo ind på, hvad de kan, så at sige, i forhold til det her. Det er, de deler sig i mitose, men hvad er det? Jeg har hørt, at det går sindssygt hurtigt. Altså, jeg har hørt sådan nogle her bakterier, de kan formere sig fuldstændig sindssygt hurtigt på grund af det her plasmid, de har. Det var også lige præcis det. Lige præcis det, de gjorde. Det er meget mere simpelt. Yes. Så er det episode 2, vi går i gang med nu. Nu har vi hørt lidt omkring den prokaryote celle. Så går vi over til en eukaryote, som kom knap 1 milliard efter den prokaryote. Ja. Og det der jo så skete med den eukaryote, det var, at den begyndte at skabe en hinde rundt om de forskellige de små funktionelle dele i cellen, det som vi i dag kalder organeller. Og det gjorde så, at den kunne begynde at vokse mere, uden og samtidig så holde de ting, den skulle bruge på det samme sted. Og det betyder så, at den er en del større. Og her har vi for eksempel en plantecelle, og den har så en lidt mere afstivende cellevæg. En lidt mere, hvad kan man sige, måske lidt mere robust. Fast. Hvad består den af, den cellevæg? Den består selvfølgelig af det, der hedder cellulose. Og inden af den der har vi så igen en cellemembran. Og så går vi så længere ind, hvor det er cytoplasmaet er. Men her kan vi så se, at blandt andet så har vi alt DNA'en er samlet inde i en cellekerne. Altså samlet det, der hedder kromosomer. Hvad vi så også godt kan se, det er, at vi stadig har ribosomet, cellens kraftværk liggende. Det er ikke et organet. Nej, den er så ikke et organet. Den er nemlig stadig ikke en hinde rundt om sig. Og hernede der har vi så grønkornene. Og det er noget, der kun ligger hos planteceller. Og det er så med til at gøre, at der kan skabes fotosyntese i den her celle, hvor den simpelthen tager vand og CO2, kuldioxid og sollys og laver det simpelthen op til energi og sukker.
Og det, der så også er en funktion ved grønkorn, det er så også, at den giver cellen den grønne farve, som vi altid ser med planter. Energi og sukker, eller sukker er energi, og sætter ild i sådan noget. Og er de ikke også et organel? Jo, det er et organel, det fik jeg også sagt. Skide godt. Hvad med det her vakuole? Hvad er det for noget? Vakuole? Det, der ligger her. Yes. Det er sådan et saftkammer, hvis vi skal kalde det sådan, hvor man kan kalde en slags depot, hvor der ligger ioner, hvilket med andre ord bare mineraler. Det er jo noget, sådan en plante godt kan lide. Det er sådan noget, den finder i jorden. Og så ligger der selvfølgelig også en masse vand, der er også brug for ligesom at holde det rigtige, hvad det vi kalder vandtryk i planten. Væsketrykket, ikke? Ja, væsketryk. Det er rigtig væsketryk her i planten. Og så var der også en lille smule en masse sukker. Ja. Det er jo det, der er med til at skabe energien i cellen, ved at de går ind i repressionerne. Hvad med de her mitokondrier? Hvad er det for noget? Mitokondrierne? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, du kommer med der til de to professorer herovre. Det kan være, du som interviewer ved tidspunkt, det finder vi tilbage til i episode 3. Men i hvert fald, så er det en plantecelle her, og den er mere udviklet, så at sige. Nu kigger på alle organellerne her, så kan vi sige, det er lidt større, lidt mere avanceret end prokaryoten, som kom før eukaryoten. Der er stadig prokaryoter den dag i dag, og det er så bakterier, som vi sagde lidt tidligere. Så eukaryoten er der med planteceller, og hvis vi går lidt videre, så har vi også dyreceller. Ja, og dyrcellerne og plantecellerne minder meget om hinanden, men der er dog nogle forskellige forskelle mellem dem. Og nogle af de større, det er for eksempel, at de har ikke grønkorn, hvilket forklarer fint, hvorfor det er, at de fleste dyr ikke har en grøn farve, og heller ikke kan leve af sol og vand. Ikke? Og så har vi så også en anderledes cellevæg. En cellevæggen hos hos dyrecellerne er ikke afstivende, ligesom det er hos plantecellerne, men derimod meget en lille smule tykkere og meget mere elastisk. Og så er der heller ikke det, der hedder vakuolien, den vi snakker om her, det her væskerum og saftrum i dyrecellerne. Så den her overordnede forskel, vi simpelthen har på den prokaryote og den eukaryote celle, det er det her med, at vi har simpelthen en cellekerne i den eukaryote celle, som ikke er til stede i den prokaryote celle. Kan det passe, at det er ligesom det mest essentielle forskel, der er på de to slags celler? Den er meget mere kompleks, og mitokondrierne, det er kraftværker i den her celle. Så ligesom vi havde... Ja, okay. Så det er lidt større, lidt mere avanceret, det vi har her. Det er den der forskellen her. Og så de deler sig også lidt hurtigere. Det går sindssygt hurtigt, faktisk. Det er bakterierne, ikke? Ja, det er bakterierne. Og vi snakkede lidt... Vi snakkede omkring egenskaben her med bakterien. Og der kom vi ind på noget med, at den var resistens, eller at den kunne udvikle en resistens for antibiotika. Og hvad vi mener med det, så vidt vi ved, er vel, at hvis vi har en søskendeflok på 1 million bakterier på min hud i ansigtet, eller noget andet sted, så kan det være, at jeg bliver syg og dårlig, og min hud den bliver helt ulækker, eller sådan noget. Og så er det ligesom at gå til lægen og sige, prøv at høre, jeg er syg, så giver jeg mig antibiotika. Og det er sådan noget medicin, man tager. Og så kan det være, at den dræber næsten alle den her bakteriesøskende. Men så er det lige den her, der overlever. Og det er simpelthen fordi, at i plasmid, så er der simpelthen et gen, som koder for noget, der bryder antibiotikum ned. Er det ikke rigtigt? Altså, det er jo faktisk det, at hvis det er, at du begynder at tage antibiotika mod nogle bakterier, men at du desværre stopper lidt for tidligt med at tage dem, fordi normalt så skal du tage antibiotika en helt del stykke tid længere, end at du faktisk er syg, for at sørge for, at alle bakterier er dræbt. Men hvis du ikke får gjort det, så vil der altid være nogle bakterier, der overlever. Og hvis de overlever det, så udvikler de så her i plasmiderne et enzym, som nedbryder antibiotika. Og hvis den gør det, så når den så begynder at dele sig til en million andre, hvilket sker meget hurtigt. Det sker meget hurtigt. På 20 minutter for eksempel, hvis man tager et varmt. Og så hvis man gør det, så vil alle de celler simpelthen have det gen, der nedbryder det antibiotika. Det betyder, at lige pludselig så kan du ikke bruge den type antibiotika længere.
Og det er jo det, der er et rigtig stort problem efterhånden, fordi der begynder at komme flere og flere bakterier, som er resistente mod alle former for antibiotika, vi har. Og selvfølgelig, vi får udviklet nye antibiotika, som tiden går, men desværre så begynder mange af bakterierne desværre at hælde op på os, så vi ikke kan nå at få lavet nye antibiotika. Og det betyder, at der er rigtig mange mennesker, som bliver syge og risikerer at dø, hvis deres krop ikke selv kan udvikle et immunforsvar, der kan nedbryde de her bakterier. Så hvad kan vi lære af alt dette? Når lægen siger, at tage pillerne i 7 dage i træk, så tag dem 7 dage i træk. Ja, tak fordi at I gad at se med i dag. Og I må have en rigtig dejlig dag.